svend. Hvis du går til min far, han er aldrig ude at rejse. Han er altid derhjemme og vil altid lege med mig hele tiden. Det gider han godt altid. Det er ikke engang løgn. Det er godt, Jeppe. Han har også lært mig et kort trick. Har han det? Ja, vil du se det? Det er sådan en slags tryllekunst. Ja. Du skal bare vælge et kort. Skal jeg tage kort? Ja. Okay, er det jer, der konge? Nej, det er det ikke. Det er klør 5. Er det ruder 10? Nej, det er klør 5, Jeppe. Er det spark klør? Det er klør 5, Jeppe. Du gør det altså helt forkert også, men du skal ikke holde kortet sådan der. Hvordan så? Du skal holde det sådan her. Sådan der. Okay. Er det klør 6? Nej, Jeppe, det er stadig klør 5. Du gør det altså helt forkert også, men sådan. Jeg vandt, og du tabte. Tillykke med, at du vandt. Kom nu, Jeppe. Også mand. Vent. Nu. Jeg har fundet noget, Jeppe. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad det er. Hvis det er noget godt, så er det mit. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det? En 50'er. Hvad er en 50'er? Det er penge også, mand. Er det det? Ja. Det er mange penge. Skynd dig at putte dem ned i min lomme. Ej, det kan jeg ikke lide. Der er nogen, der har tabt dem. Så vil jeg da få dårlig samvittighed. Vi finder alligevel aldrig ud af, hvem det er. Prøv at tænk på, hvor mange mennesker, der bor i Danmark. Hvor mange mennesker bor der? Altså mere end 10, eller hvad? Der bor mindst 70. Milliarder. Kan man ikke bare dele det, så alle får lidt af den? Nej, det er en dum idé også, mand. Vi bruger bare findereglen. Hvad er findereglen for noget? Findereglen, det er sådan en regel, hvor der siger, at hvis man finder noget på gulvet, så må man beholde det. Og jeg var også med, da du fandt det, så jeg skal have halvdelen. Så det bliver 40 til mig og 10 til dig. Okay, er du sikker på, at der er noget, der hedder findereglen? Ja, ser du aldrig tv? Jeg har tænkt på noget, Jeppe. Ja, hvad? At jeg måske skulle give penge til min far, fordi han fik klippet negle her i lørdag, så han blev helt hysterisk og skreg og holdt sig noget, ikke? Så det var måske en god idé. Nej, Øjsmand. Nej? Det kan du slet ikke gøre. Det må du virkelig ikke. Jeg må ikke give penge til min far? Nej. Har du slet ikke hørt om den der regel, der er, som siger, den hedder penge, eller den hedder en times reglen hedder den. Ja, det er for en regel. Det er den regel, som siger, at pengene de brænder op nede i lommen, hvis ikke man bruger dem inden for en time. De brænder op nede i lommen? Nede ja, i også, mand. Jeg så selv i TV-avisen. Det er skide farligt. Hey, hvad laver du også, mand? Ja, de skal da ikke brænde mine bukser op. Jeg har kun et par. Du kan ikke smide dem ud også, mand. Vi bruger dem bare. Jamen, der er kun 5 minutter tilbage af frikvarteret. Det kan vi da ikke nå. Det kan vi sagtens nå også, mand. Det skal du ikke tænke på. Prøv nu at tage ja-hatten på. Tænk på alle de dejlige ting, du kan få nede ved købmanden. For eksempel en hoppeborg, eller måske en bulldozer. Ej, en bulldozer, det kunne jeg godt tænke mig. Ja, også mand. Ja. Du er rig. Du er stenrig. Jeg er stenrig. Ja, det ville da være dumt at smide pengene væk, ikke også? Ja, jo, det ville det godt nok være. Ja, det ville det. Nå, vent lige her, så løber jeg lige ind og tisser. Og så skal vi ned og købe en bulldozer hos købmanden. Vent lige her. Okay, det lyder godt. Tager du ja-hatten med tilbage så? Jeg glæder mig til den jeg har der. Kom med mig. Osman? Er det rigtigt, du er rig? Ja, det er jeg vel, tror jeg. Jeg har altid drømt om at være kærester med sådan en rig en. Har du det? Ja, sådan en som dig. Osman?
Vi ses. Hej, hej. Han sagde, han var rig. Så også, mand. Nu skal vi dele mod at bruge penge, vi skal. Kom så også, mand. Skal du med? Også, mand. Der er ikke tid til at stå der og lege statue, vel? Nej. Vi har en masse penge, vi skal bruge. Kom nu. Vi er rige og seje. Kom. Jeg har altså ikke fået på nogen bulldozer. Kan du også, mand? Nej, ikke sådan umiddelbart. Hvad laver du også, mand? Jeg tænkte, jeg ville købe lidt mælk og sådan noget, og smør og sådan nogle ting med hjem. Vi har ikke fået smør siden sidste juleaften. Mælk og smør? Det lyder altså ikke rigtig spændende også, mand. Mm. Hvad med... Se, rugbrød! Det er spændende, Jeppe. Har du set rugbrød? Har du set det? Men jeg tror, at jeg er en hel del bedre til at handle ind, end du er. Ja, er du højst sandsynligt også, da. Godt. Så bestemmer jeg. Okay. Købmand. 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 Ja? Nå? Kan det virkelig passe, at man ikke kan købe en bulldozer herinde? Ja, det er rigtigt nok. Men så skal jeg bare have så mange marcipanbrød, jeg kan få for en 50'er. Ja, så gerne. Ja. Så bliver det lige 51 kroner. Åh. Hvad er der galt, Osman? Fordi jeg har kun 50 kroner, og jeg tror 51, det er mere end 50. Ja. Ja. Så er du nok nødt til at købe ét marcipanbrød mindre. Ja, det er en god idé. Et mindre, tak. Det er altså ikke så godt, det der med ét marcipanbrød mindre. Kan Osman ikke bare arbejde den sidste krone af? Jo, det var da en god idé. Det kan du vel godt, ikke, Osman? Kan jeg vel godt, jo. Ja. Godt, og nu hvor du alligevel er i gang med at arbejde ekstra, så vil jeg også gerne have den her oveni. Ej, en flot jojo, du har fundet der, Jeppe. Den er fin. Mm. Kan du have nogle penge? Ja. Efter 50 kroner. Haps. Ja, så ses vi, når du kommer ned og arbejder. Super duper. Super duper. Farvel, købmand. Farvel, Osman. Det føles altså rigtig godt, det der med at være rig, det gør. Osman, tror du godt, jeg må få et par nye sko? Ja, det kan, må du vel gerne. Og må så ikke også få et par nye bukser? Det må du vel også gerne, så. Nej, jeg kan altså godt lide det der med at være rig. Det er lige mig. Det er det. Kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, jeg vil være rig. Hvad laver I? Hej, Jeppe. Osman har lavet mig et par nye bukser. Osman, du har da kun et par bukser. Jamen, ja. Osman kan da bare købe sig et par. Han er jo rig, ikke også, Osman? Jo, jeg har faktisk styrtende rig. Osman, han er overhovedet ikke rig. Han er den mest fattige, jeg overhovedet har mødt nogensinde. Jeppe. Osman. Han er så fattig, at hans familie bliver smidt ud af fattiggården, fordi de ikke kunne betale husleje. Jeppe, kan vi ikke... Osman, han er så fattig, at selv tiggerne, de kaster penge efter ham på gaden. Jeppe, hvad... Osman, han er så fattig, at de sultne børn i Afrika sender penge ned til ham. Kan vi ikke snakke om... Osman er så fattig, at ænderne samler gammel brød sammen til ham. Jamen, vil det sige, at Osman slet ikke er rig? Osman, han er så fattig, at han ikke engang må komme ind i Aldi. Jeg har faktisk ikke nogen penge i øjeblikket. Osman havde faktisk en 50'er, men så købte vi marcipanbrød og den her jojo for alle pengene, men nu har jeg tabt den på gulvet, så den er gået i stykker. Osman. Jeppe? Mm? Jeg kunne ellers rigtig godt lide hende, jeg kunne.
Jamen, så var det nok en dum idé at blive uvenner med hende, Osman. Mm. Ja, det var det nok. Osman? Ja? I er så fattige, at vi spiser vandmand juleaften. Jamen, kan vi ikke lade være Osman? Med... I er så fattige, at hvis verdens fattigste mand så dig, så ville han bare sige, ahahahaha, var han fattig. Jamen, kan vi ikke snakke om noget andet? Osman, I er så fattige, at du ikke engang har noget af det allernyeste Lego overhovedet. Jamen, nu synes jeg... I er så fattige, at du ikke engang nogensinde har været på luksusferie på Hawaii. Hvad er Hawaii? Det er en pizza med ananas. Mm. Den har du heller ikke råd til. Osman, du må aldrig nogensinde sige til nogen, at vi har brugt alle de penge, som vi fandt. Nej, men jeg har det bare dårligt med det, når nu det ikke var vores penge. Nu skal du høre, nu laver vi to lige en lille aftale. Vi to, vi siger aldrig nogensinde noget om det her til nogen som helst. Nogensinde. Det er vores lille hemmelighed. Hemmelighed? Ja. Det er sådan noget, venner har. Lige præcis også, mand. Ja. Vi siger det aldrig til nogen. Nej, og nu har det meget bedre, når vi er gode venner igen. Jeg lover, at jeg ikke siger det til nogen, så Jeppe. Det gør jeg heller ikke også, mand. Inden vi lige starter undervisningen her i dag, så har jeg lige noget, jeg godt vil spørge jer om. Jeg tror, jeg tabte en 50'er her i klassen i formiddag, så er der nogen af jer, der har set den? Ja, Osman, vil du sige noget? Hvad er der med din arme, Osman? Det var Osman, der gjorde det. Det var ham, der tog pengene. Osman, er det rigtigt? Var det dig, der tog pengene? Ja, det var Osman, der tog pengene. Jamen, ja, men det skulle være en hemmelighed, Pernille. Osman, ikke nok med, at du tager mine penge. Du lyver os. Ja, og det er ikke godt, vel? Nej, det er slet ikke godt, Osman. Det er ikke godt, Osman, det er det ikke. Nej, men jeg bliver nødt til at sige til dig, at du skal aflevere pengene tilbage til mig. Ja. Det må du hellere, Osman. Ja, det må jeg hellere. Det var godt, du kom, Osman. Ved du hvad, du kan gå i gang med at arbejde med det samme. Jeg vil gerne have ordnet toilettet om bagved, jeg skal sige dig. Det trænger til en ordentlig omgang. Ja. Jeg har lige været derude. Der ser farligt ud, Osman. Jamen, men det er ikke derfor, jeg kommer i dag. Jeg kommer, fordi jeg vil rigtig gerne have penge tilbage. Hvad? For en jojo, der er gået i stykker? Ja tak, det kunne jeg godt tænke mig. Og brugt slikpapir, det kan du da ikke få pengene tilbage for. Kan man ikke? Nej, den går ikke, Osman. Jeg er da en dårlig købmand, hvis jeg solgte brugt slik. Kan jeg så ikke bare låne en 50'er? Osman. Jeg låner ikke penge ud til fattige mennesker. Nej. Men du kan arbejde dem af, Osman. Ja? Ja. Jeg skal have talt varer op i nat. Det er ikke så godt i nat, fordi der er jeg nemlig ude med aviser hele natten. Nå, hele natten? Bare til klokken 4. Jamen, det er da super duper, så kommer du bare herover bagefter. Ikke? Jo. Så har vi en aftale. Det kan vi vel godt sige, ja. Det er godt, Osman. Ja, så siger vi det. Ja. Vi ses i nat. Det gør vi. Det er godt, min dreng. Hej. Hej, hej du. Jeppe, jeg troede, det var vores hemmelighed. Ja, men så kom jeg i tanke om, at det var dig, der havde taget 50'eren. Og så bliver jeg jo nødt til at sige sandheden. Osman, det er vigtigt at huske, at man altid skal fortælle sandheden. Ikke også? Jeg ved du det. Jeppe, jeg synes godt nok, det er hårdt det der med at være rig. Nu er du heller ikke rig længere. Så er det vel ikke noget problem, vel? Nej, det er det vel ikke. Så endte det hele jo godt. Ja, gjorde det det? Mm, jeps. Hvad for noget kage skal du have, når du kommer hjem i dag? Jeg skal have mange forskellige slags kage. Prøv at nævne nogle af dem. Flødeskumskage. Og lakridskage. Ja. Og skal jeg have sådan noget, som jeg plejer at kalde kødkage. Hvad er det for noget? Det er sådan en kage, jeg selv laver. Og så spiser jeg det med flødeskum på og remoulade. Det lyder dejligt. Må jeg komme med i dig hjem en dag? Det tror jeg ikke. Hvorfor ikke? Fordi min mor ikke er så glad for det, og jeg er heller ikke så glad for, at du rører ved mit legetøj. Hvorfor noget legetøj har du derhjemme, Jeppe? Alt det, de har i BR-kataloget, har jeg. Har du det? Ja. Nå, vi ses i morgen. Det gør vi. Hej. Hej.